Hvis det er, du går rundt og overvejer at flytte hertil, fordi du gerne vil have sol hele året rundt, 0 skat, bo i verdens mest sikre land og en fuldstændig vanvittig luksuriøs livsstil, en livsstil, du slet ikke kan have i Danmark, så er der nogle regler, du skal forholde dig til. Hej alle sammen, jeg håber, I har det rigtig godt. I den her video vil jeg forklare dig præcis, hvordan du flytter til Dubai, og hvad der skal til. Rigtig mange rundt omkring i verden går rundt og drømmer om at flytte hertil, og rigtig mange tror også, at det er rigtig kompliceret, men det er faktisk ret nemt. Det er ikke så svært, hvis du bare ved, hvad du skal gøre. Jeg har selv prøvet det 2 gange, fordi vi valgte at flytte tilbage igen til Danmark, fortrød at komme tilbage til Dubai igen, og jeg har også hjulpet over 30 mennesker med at komme til Dubai. Begge gange jeg flyttede hertil, tog jeg min familie med, det vil sige min kone, og første gang var det 1 barn, og anden gang var det 2 børn, jeg tog med til Dubai. Hvis det er, du går rundt og overvejer at flytte hertil, fordi du gerne vil have sol hele året rundt, 0 skat, bo i verdens mest sikre land og en fuldstændig vanvittig luksuriøs livsstil, en livsstil, du slet ikke kan have i Danmark, så er der nogle regler, du skal forholde dig til her i Dubai, men også en masse regler i Danmark, du skal tage højde for. De ting, du skal gøre i Dubai, er relativt lige til, for Dubai vil gerne have, at der kommer så mange mennesker fra udlandet som muligt, men de ting, du skal gøre i Danmark, kan godt være lidt besværlige, alt afhængig af din situation. For Danmark vil helst ikke have, at du flytter væk, uden at du betaler en masse penge. Det gælder selvfølgelig kun, hvis det er, at du har en masse penge. Hvis du ikke har nogen penge, så behøver du næsten ikke at gøre noget i Danmark. Og med mange penge, der mener jeg selvfølgelig, hvis du har en masse aktier, eller hvis du ejer en bolig i Danmark, eller hvis det er, at du har ejerandel i virksomheder, så bliver processen lidt besværlig. Det kommer jeg lidt mere ind på senere i videoen. Først så skal vi lige kigge på, hvordan man kommer hertil. Der er som udgangspunkt 2 måder, du kan komme til Dubai på. Den første metode, det er selvfølgelig at finde et job. Hvis det er, at du vælger at gå den vej, og altså finder et job her i Dubai, eller finder et firma i Danmark, der har en afdeling i Dubai, så er det meget lige til, fordi så sørger det firma, du bliver ansat i, for at gøre det hele. De sørger for dit visum. De sørger også for at betale for din sundhedsforsikring. Her i Dubai, der betaler man jo som udgangspunkt ikke noget skat, og derfor så kan du ikke gå til læge gratis, så skal du have en forsikring, der dækker det. Det vil din arbejdsgiver sørge for at betale for dig. Og det er jo godt, for du skal have en sundhedsforsikring. Du kan ikke bo i Dubai uden at have en sundhedsforsikring. Alle, der er her, de har en eller anden form for sundhedsforsikring, der dækker dem, hvis det er, de bliver syge. At du kan dokumentere, at du har en sundhedsforsikring, er et krav for, at du kan få et visum herover. I mange tilfælde så betaler de også for din bolig, og hvis du har en partner eller nogle børn, så sørger de også for visum til dem. Stort set det eneste, der kan blokere for, at du får et visum her i Dubai, hvis du finder et job, det er, hvis du ikke har en ren straffeattest. De Forenede Arabiske Emirater er verdens mest sikre land, og derfor så lukker de ikke folk ind, der har pletter på deres straffeattest. Så hvis du ikke har en ren straffeattest, så er det ikke Dubai, du skal til. Og nu tænker du sikkert, det var da godt nok nemt at komme til Dubai. Du skal bare finde et job, og så er du kørende. Men det du skal huske, det er, her i Dubai, der er det utrolig svært at finde et job. Det er ikke lige så let, som det er i Danmark. Dubai er et meget, meget attraktivt sted at bo. Der flytter flere 100.000 mennesker hertil per år, og derfor så er det næsten umuligt at finde et job herover. Især hvis det skal være godt betalt, så du kan leve et godt liv herover. Hver gang at nogen lægger et ledigt job ud, så er der altid mere end 1000 til måske nogle gange 10.000 mennesker, der ansøger om at få det job. Så der er rimelig hård konkurrence. Så hvis du kan finde et job, som du kan få her i Dubai, så er det relativt nemt, men det er rigtig svært at få et job herover, hvis det er, at du gerne vil have en ordentlig løn. Fordi der er helt vildt meget konkurrence om de gode jobs. Og så skal du også huske, at hvis du går den vej og får et job og får et visum den vej igennem, hvis det så er, at du mister dit job igen, så går der altså også noget tid, før du mister dit visum, og så er du nødt til at rejse tilbage til Danmark igen og bo der. Du har normalt et halvt år til at finde et nyt job, så du kan forlænge dit visum. Hvis du ikke kan det, så er det bare ærgerligt, og så er det ud igen. Den anden mulighed, du har, og det er det, som de fleste af dem, jeg kender, har valgt at gøre, det er at få et firma her i Dubai. For hvis det er, at du stifter et firma her i Dubai, så har du nemlig ret til at give dig selv et visum, og så kan du også sponsorere, det hedder det her, hele din familie, så de også kan bo her sammen med dig. Det her er en bedre måde at gøre det på, for så længe du har det her firma, så har du et visum. Og så risikerer du ikke, at du lige pludselig bliver tvunget til at rejse hjem igen til Danmark. Udover at du kan give dig selv et visum, så længe du har det her firma, så giver et firma her i Dubai også andre fordele. Hvis du er selvstændig i Danmark, så betaler du en masse skat, du betaler en masse moms. Flytter du firmaet hertil, så betaler du som udgangspunkt hverken noget skat eller noget moms. Du har sikkert hørt, at de Forenede Arabiske Emirater har indført skat her, og det er også rigtigt, hvis det er, at dit firma omsætter for mere end 3 millioner dirham, det er lige lidt under 6 millioner danske kroner, så vil der være noget skat, du skal betale af dit overskud. Men der er skatten altså kun på 9%. Og det er altså kun på dit overskud, ikke hele omsætningen, og al den løn, du får, skal du ikke betale noget skat af. Så langt de fleste mennesker, der bor her i Dubai, de betaler slet ikke noget skat overhovedet. Det er ikke ligesom i Danmark, hvor cirka halvdelen af dine penge går til skat. Cirka halvdelen af året, du arbejder, de penge, du tjener der, betaler du direkte til skat. I princippet så arbejder du halvdelen af året
for skat. Og så har du ikke længere nogen kontrol over, hvad de penge de bliver brugt på. Det er politikerne, der bestemmer det. Her i Dubai, der tager de stort set ikke noget. Hvis det er, at du har et job, hvor du for eksempel får 50.000 kroner i løn per måned, så vil du få 50.000 kroner udbetalt, hvis det er, at du bor her i Dubai. Hvis det er, at du er selvstændig og tjener 100.000 om måneden eller 150.000 kroner om måneden, så vil du bare kunne tage alle de penge og give dem til dig selv i løn, uden at betale noget skat. Det er blandt andet derfor, at folk, der bor her, som tjener godt, har en fuldstændig overdrevet luksuriøs livsstil, for de har næsten dobbelt så mange penge, de kan bruge hver måned. Der er selvfølgelig nogle ting, man skal betale selv her, som man ikke skal betale i Danmark, men som udgangspunkt så har de mange flere penge til rådighed hver måned, de kan bruge på at have en luksus livsstil. Og så skal du også huske på, at Dubai er en verdensklasseby. Faciliteterne her er langt bedre, end de er i nogen by i Danmark. Stedet er renere og mere sikkert, end der. Det kan slet ikke sammenlignes med Danmark. Der er sikkert nogle af jer, der tænker, vent lidt, der er jo også moms i Dubai. Og det er rigtigt, momsen i Dubai er på 5%. Hvis det er, at du selvstændig har egen virksomhed, sælger varer til folk i Dubai, så kommer du også at betale de 5% i moms. Men det gælder altså kun, hvis det er, at dine kunder de er her i Dubai. Hvis kunderne er i udlandet, så er momsen på 0. At få et job eller at stifte et firma er de to mest udbredte måder, folk kommer til Dubai på. Men der er også nogle andre måder, du kan gøre det på. De er ikke lige så udbredt, men det kan stadig fungere. Du kan få et freelancervisum. Det eneste krav, der er for at få det, det er, at du tjener minimum 15.000 kroner om måneden som freelancer. Og du skal selvfølgelig kunne dokumentere det. Du kan også vælge at få et remote worker visum. Hvis det er, at du vælger at få det, så er der selvfølgelig også et krav for indkomst der, og det er, at du skal tjene ca. 35.000 kroner om måneden på dit job, som du har i udlandet. Det kan fx være i Danmark. Men der er en stor ulempe ved det her visum, og det er, at det her visum det kun er gyldigt 1 år ad gangen, så det skal fornyes hvert år. Du kan også gå efter et golden visa, og det kræver selvfølgelig, at man har nogle penge, for man skal eje for eksempel en ejendom, der er mere end 2 millioner dirham værd, det er cirka 4 millioner danske kroner, så kan du også få et visum hertil. Og den ejendom, du ejer, skal selvfølgelig være her i de Forenede Arabiske Emirater. Der findes også andre måder, du kan få et golden visa på, men dem vil jeg ikke komme ind på, for det er ikke særlig relevant for særlig mange. Hvis det er, at du er en af dem, der gerne vil flytte til Dubai, eller en af de andre emirater her i de Forenede Arabiske Emirater, så er den nemmeste måde at gøre det på, som udgangspunkt, at stifte dit eget firma herovre. Det firma, du stifter herovre, behøver ikke at tjene en masse penge. Det behøver faktisk slet ikke at tjene nogle penge. Så længe du har det her firma, så kan du give dig selv et investorvisum. Og så kan du bo her i Dubai, så længe du har det her firma. Det er selvfølgelig ikke gratis at have et firma her i Dubai, men det koster faktisk ikke særlig meget at have det her firma, og det gør sådan, at du kan bo her stort set for evigt. Prisen for at have det her firma afhænger af, hvad det er, du skal lave her i Dubai. Det du skal huske, det er, at du betaler jo ikke som udgangspunkt ikke noget skat her, men til gengæld så betaler du for en forretningslicens, hvis det er, at du er selvstændig. Og den kan koste 20.000 om året, den kan også koste 40.000 om året. Det kommer meget an på, hvilken slags forretning du gerne vil have her. Det eneste, der er ekstremt vigtigt, når det kommer til det her med at oprette firma her i Dubai, det er, at du sørger for at oprette det på den rigtige måde i den rigtige zone. Dubai er delt op i forskellige free zones, hvor du kan stifte de her firmaer. Du skal sørge for at gøre det rigtige sted, og du skal have den rigtige rådgivning, så du ikke kommer i problemer med loven, fordi loven her i Dubai er ret hård. Så det er meget vigtigt, at du opretter det rigtige firma med den rigtige licens, altså de rigtige forretningsaktiviteter, og at du gør det i den rigtige free zone. Jeg vil altid anbefale alle, der kommer til Dubai og skal gøre de her ting, at de sørger for at få den rigtige rådgivning, ikke gøre de her ting selv, men kontakter nogen, der kan hjælpe dem med at få gjort tingene ordentligt, fordi så kommer det ikke i problemer senere hen. Og jeg er faktisk lige blevet partner i et firma, der gør lige præcis det. Firmaet hedder Genzone, og vi hjælper med alt, når det kommer til visum, stift firma, golden visa osv. Vi sørger for det hele, så at du ikke skal gøre noget selv, og vi sørger også for at hjælpe dig med at få den rigtige licens i den rigtige free zone. Når det er, at du bliver kunde hos os, så sørger vi for, at du får al den rådgivning, du skal bruge, og at det er den rigtige rådgivning, du får. Hvis du går ind og ser på anmeldelserne, så kan du også se, at alle anmeldelserne er gode. Så hvis det her er noget for dig, og du gerne vil flytte til Dubai, så gå ned og tryk på linket hernede og book et kald med os. Det er selvfølgelig ikke mig, du kommer til at tale med. Jeg har ikke tid til det, og udover det, så ved jeg ikke lige så meget om det, som de gør, men du kan booke et gratis kald ved at trykke på linket hernede, og så skal Genzone nok hjælpe dig videre med det hele og sørge for, at alt bliver gjort ordentligt og på den rigtige måde. Husk nu kun at booke et møde, hvis du oprigtigt overvejer at flytte til Dubai, og du skal have en eller anden form for visum. Vi kan selvfølgelig ikke hjælpe dig med at finde et job osv., men hvis det er, at du skal have et visum, fordi du måske er selvstændig i Danmark, eller gerne vil investere nogle penge i Dubai, så kan du booke et gratis opkald, og så skal vi nok lige se på, om det giver mening, at du bliver kunde hos os. Vi sørger i hvert fald for at gøre det helt for dig, og sørge for, at alt bliver gjort rigtigt og ordentligt. Så skal du bruge visum, forretningslicens, bankkonto osv., så kontakt os. Linket er hernede. Hele processen her i Dubai er altså ikke de ting, du skal gøre i Danmark, men det du skal gøre i Dubai, det plejer at tage 3 til 6 uger, og så er det helt faktisk gjort, og så kan du flytte herned. Det næste, vi skal tale om, det er alle de ting, du skal gøre i Danmark, og måske også de penge, du skal betale i Danmark. For i Danmark, der kan der enten være rigtig meget, der skal gøres,
eller rigtig let. Det du lige skal huske, når det er, jeg fortæller dig om de ting, du skal gøre i Danmark, det er, at de ting, der skal gøres i Dubai, altså stifte firma for visum osv., det skal gøres først, og når det er gjort, så skal du gøre de ting, der skal gøres i Danmark. Så step 1, gør de ting, der skal gøres i Dubai. Step 2, gør de ting, der skal gøres i Danmark. Men hvad er det så, der skal gøres i Danmark? Først og fremmest, hvis du ikke har noget firma i Danmark, hvis du ikke har ejerandel i nogen firmaer, hvis du ikke ejer nogen aktier, og hvis du ikke har en bolig, så er der stort set ikke noget, der skal gøres i Danmark. Så kan du bare, når du har fået dine ting i orden i Dubai, ringe til Folkeregistret og melde dig ud, og bagefter ringe til skat og sørge for at blive skattefritaget. Det er til gengæld meget vigtigt, at du sørger for at gøre de her ting. Du skal melde dig ud af Danmark, hvis du ikke længere bor i Danmark, og du skal også ringe til skat, hvis det er, at du ikke længere bor i Danmark. Fordi det, der nemlig er med lovgivningen i Danmark, det er, at man som udgangspunkt betaler skat i det land, man bor i. Og det vil sige som udgangspunkt, hvis det er, du flytter til Dubai, så skal du betale skat i Dubai. Og det gælder altså også, selvom at skatten her i Dubai som udgangspunkt er 0. Og hvis det er, du glemmer at melde dig ud af Danmark, altså glemmer at fremmelde dig Folkeregistret, glemmer at ringe til skat og få din skattefritagelse, så kommer du stadig til at betale skat i Danmark. Og det giver også fin mening, fordi så er du stadig registreret, som om at du bor i Danmark. Og det betyder, at hvis du glemmer at gøre de her ting, og du tjener en masse penge, mens du bor i Dubai, så skal du stadig betale dansk skat af de penge, du tjener, mens du bor i Dubai, fordi Danmark stadig tror, at du bor i Danmark. Og det er ikke særlig smart, for du betaler jo skat i Danmark af en grund. Du betaler skat i Danmark, sådan, så du kan gå gratis til læge. Det kan du ikke, hvis du ikke bor der. Du betaler skat i Danmark, fordi du bruger vejene derovre. Dem bruger du ikke, fordi du ikke bor der. Og udover det, så kan det altså være ret dyrt at bo her i Dubai, fordi du betaler en masse ting selv. Det er i hvert fald meget svært at leve et godt liv her i Dubai, hvis det er halvdelen af de penge, du tjener, går til skat i Danmark, uden at du bor der. Det her, det er første situation, den mest simple situation, man kan være i. Der skal man faktisk stort set ikke gøre noget i Danmark, men lad os tale om den næste situation. Lad os sige, at du har en bolig i Danmark. Du ejer ingen aktier, du ejer ingen ejerandel i andre virksomheder, du har ikke din egen virksomhed, men du har en bolig, som du ejer. Hvis det er, at du ejer en bolig i Danmark, som du ikke har solgt, så kan du vælge at gøre 3 ting. Du kan vælge at beholde boligen, altså ikke at sælge den, men så kommer du til at blive skattepligtig i Danmark, og det vil sige, så vil du fortsætte med at betale skat, selvom du bor i Dubai. For hvis det er, at du stadig har boligen i Danmark, så har du i princippet adgang til en bolig i Danmark, og så vil skat fastholde, at du er skattepligtig i Danmark. Mulighed nummer 2, du kan vælge at gøre, det er at sælge boligen. Hvis det er, at du sælger boligen, så har du opgivet din bopæl i Danmark, og så kan du bagefter søge om fritagelse fra skat. Mulighed nummer 3, som du kan gøre, hvis det er, at du ejer en bolig, og du ikke har lyst til at sælge den, det er, at du kan leje din bolig ud til nogen, og der er der en regel, der hedder, at den skal være udlejet uopsigeligt i 3 år. Du skal leje den ud til nogen, og i lejekontrakten, så skal der stå, at den her bolig er udlejet uopsigeligt i 3 år. Og det vil sige, at du kan ikke opsige den her lejer, der er derinde de næste 3 år. For hvis det er, at du gør det, så har du igen adgang til en bolig, og så bliver du fuldt skattepligtig i Danmark. Hvis det er, at du gerne vil flytte til Dubai, og du har en bolig i Danmark, så er det nemmeste, du kan gøre, det er altså bare at sælge boligen. For det her med at leje din bolig ud uopsigeligt i 3 år, mens du bor her i Dubai, det er en ekstremt stor hovedpine. Den vil jeg anbefale dig, at du undgår. Så nu ved du, hvad du gør med boligen. Men hvad nu, hvis det er, at du har en masse aktier eller ejerandel i virksomheder, eller hvis du har et selskab eller din egen virksomhed? Hvis det er, at du har en enkeltmandsvirksomhed i Danmark, så skal den lukkes. Du kan ikke have en enkeltmandsvirksomhed i Danmark, hvis du ikke bor i Danmark. Så den skal bare lukkes. Hvis det er, at du ikke har en enkeltmandsvirksomhed, og du i stedet har et APS, så kan du gøre 2 ting. Du kan beholde dit APS, eller du kan vælge at lukke det. Det nemmeste, det er selvfølgelig bare at lukke det, hvis det er, at du ikke skal bruge det mere. Den eneste ulempe, der er ved at gøre det, det er, at i Danmark, så tager det ret lang tid at gøre. Det er ikke unormalt, at det tager 4 til 6 måneder at lukke sådan et selskab. Hvis det er, at du har brug for hjælp til alt det her med at lukke selskab og så videre, så kan du kontakte et revisionshus. Link til det er også hernede i beskrivelsen. Hvis det er, at du derimod vælger ikke at lukke dit selskab i Danmark, så er det der, du bliver ramt af den her berømte havelåsskat, som der er i Danmark. I Danmark, der er det nemlig sådan, at hvis det er, at du udvandrer, altså flytter til et andet land, så skal du faktisk betale skat af de værdier, du har i Danmark, selvom du ikke har solgt dem. Og det betyder, at hvis du rejser ud af Danmark, og du stadig har et selskab i Danmark, så vil skat værdiansætte det her selskab. Lad os sige, at skat de synes, at det her selskab det er 5 millioner kroner værd, så skal du betale skat af de 5 millioner kroner, selvom at du stadig har selskabet, selvom at det ikke er solgt endnu. Og det er lige præcis derfor, at jeg siger, at det kan være ekstremt dyrt at flytte ud af Danmark. For hvis det er, at du flytter ud og ikke har fået ordentlig rådgivning, og derfor bare glemmer alt om det her selskab, der er i Danmark, så vil du bare få en regning for skat lige pludselig, selvom du aldrig nogensinde har solgt det her selskab. Hvis det er, at du gerne vil beholde selskabet, altså ikke lukke det, men heller ikke vil betale den her regning til skat, så kan du søge om henstand, men det skal du sørge for at gøre i god tid. Så hvis det er, at du vælger at beholde selskabet, så skal du sørge for at få værdiansat det i god tid,
og søgt henstand i god tid. Hvis du ikke får gjort det her i god tid, så er der ikke så meget at gøre, så kommer du til at betale en masse skat af den værdi, selskabet har, selvom du ikke har solgt det til nogen. Nu kommer vi til aktierne, for hvad gør du egentlig med de aktier, du ejer, hvis det er, du ejer nogen, og du gerne vil flytte ud af Danmark? Her der kan du også vælge at gøre 2 ting. Du kan selvfølgelig sælge alle aktierne, inden du flytter ud af Danmark, og betale den skat, du skal betale. Det er selvfølgelig den nemmeste løsning, og det vil jeg altid anbefale dig at gøre, hvis det er, at du ikke har særlig meget værdi liggende i aktier. Så kan du lige så godt bare sælge dem, betale den skat til Danmark, som du skal betale, og så er det ud af verden. Men hvis nu du ikke har lyst til at sælge aktierne af en eller anden grund, det kan være, at du har 10, 20, 30 millioner kroner i aktier og har haft en kæmpe stor gevinst, og ikke har lyst til at betale en masse skat, så skal du også gøre det, at de skal opgøres per den dato, du flytter ud, og så skal du også søge henstand. Så som udgangspunkt, så er det rimelig nemt at flytte ud af Danmark. Det er kun, hvis det er, at du ejer en masse værdier, bolig, aktier, ejer en del i virksomheder, at du kommer til at skulle betale en masse skat, hvis det er, at du ikke får gjort tingene på den rigtige måde. Og det er lige præcis her, at mange i Danmark, de kommer i klemme, når det er, at de flytter ud, fordi de ikke får taget højde for de her ting, de får ikke søgt henstand, og så ender de bare med en kæmpe regning fra skat, for ting, som de slet ikke har solgt, og så skal de betale en masse penge, som de måske slet ikke har. Så vær opmærksom på de her ting. Hvis det er, at du har brug for hjælp til noget af det, der skal ske i Danmark, hvis du har selskab eller noget, kan du kontakte mit revisionshus. Link til det er hernede i beskrivelsen. Hvis det er, at du har brug for hjælp til det, der er i Dubai, stepfirma osv. for visum, så kan du kontakte min nye partner, Genzone, og så skal vi nok hjælpe dig med det hele. Det at flytte til Dubai er en af de allerbedste beslutninger, jeg nogensinde har taget i mit liv, både for mig selv og for min familie. Livskvaliteten her i Dubai er bare så meget bedre, end den er i Danmark, især for min familie. Og jeg håber, at den her video kan hjælpe dig lidt, hvis det er, at du overvejer at gøre det samme. Tak fordi du har set med. Vi ses næste gang.